Ja, kære publikum, velkommen til den her kunstnersamtale, som denne gang er, nu kommer det der frygtelige, grusomme, stærke lys. Det kan især jeg ikke godt lide. Anne kan jo sagtens bære det, et skarpt lys på sig, men jeg kan ikke bære det. Men velkommen til Anne Juel Christoffersen, som sidder ved siden af. Jeg kan jo sige et par stikord om Anne. Hun er jo en ganske ung kvinde, født i 1972. Jeg tror, hun er på alder med et af mine børn, og det siger jo meget. Så hun er ganske ung. Så kan jeg sige en anden ting om Anne, som måske er vigtig også lige at nævne. Anne er en af dem, der har været heldig at undgå at komme ind på akademiet, nogle af de kunstakademier, der ligger i Danmark. Fordi, og når jeg siger det, så ligger der en skjult, slet skjult budskab i det, at det ikke altid er lykken at komme ind på et kunstakademi, fordi der sker nogle gange ofte en eller anden form for ensretningssted. Så vil jeg øvrigt sige, om bare for at give et par stikord til Anne Juel Christoffersen og hendes billeder, siger, at hun tilhører jo, hvad jeg vil kalde, en ny generation i dansk billedkunst. Nemlig en række yngre kvinder, men også yngre kunstnere i det hele taget, som pludselig begynder at gå ud af, hvad jeg vil kalde, eventyrlige stier. Hvis maleri har et klart element af fabulering og eventyr i sig, og det synes jeg er interessant, fordi i mange år har det været lidt dømt ude, at man var for fabulerende, for eventyrlig. Man skulle helst være meget mere streng og målrettet i sin kunst. Velkommen til dig, Anne. Tak. Og når vi nu er ved det fabulerende, det eventyrlige, så synes jeg, du skal have lov til at fortælle noget om det lille billede, som jo du selv har lavet med de tre røde striber hen. Ja. Hvad foregår der i det billede? Kan du ikke sige lidt om det? Jo, det kan jeg i hvert fald. Billedet er faktisk en del af en udstilling, jeg har oppe på Grinden Kunstmuseum lige nu, som hedder Skove og gå vild i. Og det er... Det er første gang, jeg har haft Ole Lindbo til at vise mine billeder frem. Tak, Ole. Nej. Det kan vi godt blive vant til, det her. Nej, men det er en udstilling, som sagt hedder Skove og gå vild i. Og den har været lang tid undervejs. Jeg har næsten arbejdet på den i et lille års tid. Selvfølgelig ikke som det eneste, jeg har lavet, men som noget, jeg hele tiden har haft inde i hovedet. Og for mig, når jeg starter på sådan en udstilling, så starter det netop ind i hovedet allerførst. Jeg går rundt og har nogle idéer, nogle tanker. Jeg har måske et eller andet stikord, et eller andet, der gør, jeg tænker, det kunne jeg godt tænke mig at arbejde med på den her måde. Og sådan har jeg også arbejdet med den udstilling. Og når jeg så er kommet frem til at tænke, men det er det her, der sådan ligesom skal være omdrejningspunktet for udstillingen, så er det, jeg går i gang med at arbejde med fotos og mine modeller, som også er her i dag. Og så begynder jeg simpelthen at komponere de her billeder som skitser, inden jeg går i gang med at male dem. Så når jeg er klar med dem, så har jeg egentlig en god fornemmelse af, hvor det kommer hen af, men der er altid ting, der overrasker alligevel. Selve det her billede, det hedder En fugl i hånden. Og man også op på udstillinger på Grenen Kunstmuseum, når man kommer ind i rummet, så kan man godt tænke, ej, hvor er det hyggeligt, og det er så idyllisk, og det er så dejligt. Og jeg har også lavet film den her gang. Det er jo en ny ting at have på den udstilling. Den kan også ses her på Art Copenhagen. Og man kan synes, det er meget, meget hyggeligt. Og der er også fuglefløjt og musik og sådan noget, der kører. Men når man så har kigget lidt på billederne, så dukker der nogle andre elementer op, som gør, at det måske bryder den her idyll lidt. Og det er hele tiden også det, der er vigtigt for mig. Det er, at når jeg laver billederne, så der er den her kontrast, den her balance imellem idyllen og uhyggen, imellem trygheden og det at være utryg. Og det er meget det, som jeg også forsøger at vise i det her billede. Yep. Du gør, eller arbejder ofte, kan jeg forstå, med nogle temaer, du kører igennem. Ja. Hvis nu tager det billede igen, og billedet ved siden af, der er en stor fugl. Hvor i er det uhyggeligt ved en tilfældig fugl? Ja, det er der heller ikke, kan man sige, nødvendigvis noget uhyggeligt i. Hende, den lille pige derovre på billedet her, hun sidder med en død fugl i sin hånd, og der går noget tid, inden man opdager den døde fugl. Og når man så som voksen, pænt og anstændigt menneske står og kigger på en lille pige, der sidder med en død fugl i hånden, så får man lidt den der... Kan du da lægge den og smide den væk og gå hjem og vaske dine hænder? Det er ulækkert, det der. Men hvor man i den her barndomsfortælling, som jo et eller andet sted altid er, hvad kan man sige, scenen for mine malerier, der er det jo bare en naturlig del, der er ikke en fremmedgjorthed over, at hun sidder med en død fugl. Det er helt okay, det er en del af livet, at
vi skal dø engang, og de sidder der i deres naturlige leg og er en del af det hele. Nu kommer jeg med et rigtig svært spørgsmål til dig. Det skal jo ikke være nemt for dig. Nej. Det skal ikke være, selvom du er en sød pige, skal det her ikke være nemt. Picasso har engang sagt, at det, der er interessant ved en kunstner, det er aldrig det enkelte værk. Det, der er det virkelig interessante, det er kunstnerens eget indre drama. Hvor meget kan man aflæse dine egne konflikter, dine egne indre dramaer, den måde, du har det på i din billede? Hvor meget kan man aflæse det i din billede? Det vil jeg jo sige, det er jo et eller andet sted, er mine billeder jo mig. Så det et eller andet sted kan man jo gøre det rigtig meget. Fordi det handler jo om at få, egentlig startede den her udstilling, der kom til at hedde Skov og gå vild i, med en overskrift, der hed Frygten. For jeg havde lavet tre eller to andre udstillinger, en der hed Jagten og en der hed Valget. Og så synes jeg, det var interessant at arbejde med det her Frygten. Undervejs, så mens jeg har arbejdet med udstillingen, så synes jeg, det blev for bastant og for tungt at kunne arbejde med det her med frygt. Fordi det er ligesom om, så har man i hvert fald skåret nogle muligheder væk, hvis det er det, de skal arbejde med. Så derfor så ændrede den sig til, at der var flere muligheder i den, det her med skove og gå vild i. Altså, at det er jo meget uhyggeligt, når man er en lille pige, der leger gemmeleger og bliver væk fra hinanden ude i skoven. Men det skulle også have den anden mulighed. Og det kommer jo alt sammen inden fra mit hoved om nogle idéer om, hvordan man kan frembringe det her. Hvordan kan jeg visualisere den her følelse, den her tanke? Så det er jo på det idéplan, det hele det starter. Hvordan kan jeg få det frem? Hvordan kan jeg fortælle den her historie? Så jo, det er meget mig selv. Men det interessante og sjove er, synes jeg tit, når jeg har talt med nogen om mine billeder. Jeg havde en mand på nogen af 60, der kom over til mig på et tidspunkt og sagde, Anne, det er helt vildt underligt, fordi dine billeder minder enormt meget mig om min barndom. Og så stod han sådan lige lidt og kiggede på mig, og så sagde han, men jeg var jo altså ikke nogen pige. Og alligevel så har det givet ham nogle klange indeni i forhold til de oplevelser, han selv har. Ikke? Og det synes jeg egentlig er rigtig interessant. Og det tror jeg også er, det at det er nogle følelser, nogle stemninger, nogle tanker, som jeg prøver at formidle ud på den her måde med de her, kan man sige, skuespillere på scenen med børnene, med dyrene. Det gør, at det jo er nogle følelser, som vi alle sammen har som menneske, ikke? Og nogle oplevelser, vi alle sammen har haft, måske på et tidspunkt, eller har glemt, og pludselig er det et eller andet, det minder os om det. Apropos, hvad sådan en mand siger, en af dine mange, som kommer og kigger på dine billeder, og siger, hvem tror du ind i dit publikum er? Har du nogen fornemmelse af det? Er det et ungt, yngre publikum hovedsageligt, eller er det et lidt ældre publikum, eller hvor fordeler de sig hen? Har du nogen fornemmelse af det? Det er jo ikke så forfærdeligt meget, fordi at i bund og grund har jeg jo egentlig ikke ret meget med købere at gøre, egentlig kan man sige. Det er jo ikke det, jeg sådan tager mig af. Men jeg tror egentlig, det er rimelig bredt. Det er egentlig min fornemmelse, at det kan både være unge og midt imellem og ældre og så videre. Det tror jeg. Du sagde jo tidligere, at du henter billederne inden for noget i dig selv. Nogle konflikter, andre ting i dig selv. Sker det ofte eller nogle gange, at du bliver overrasket over de ting, der dukker op i dine billeder? Ja. Specielt synes jeg, at den her udstilling her, som den her, det her på Copenhagen jo er en del af, den op fra Grenen Kunstmuseum, den har et eller andet sted netop ændret karakter undervejs. Der blev nogle elementer i billederne, da jeg egentlig havde malet dem færdige, og havde den stående i mit atelier, hvor jeg tænkte, jamen det har jo egentlig ændret sig lidt. Nu har jeg den lille røde kuffert, som jo også fuglen står på her, ikke? Som egentlig selvfølgelig var væsentlig, ellers havde jeg jo ikke taget den med, men den blev meget mere væsentlig i den samlede udstilling, da jeg var færdig med det, end jeg egentlig havde set den. Den blev jo rammen omkring det hele sammen med den røde farve, og blev et for mig, selvom det selvfølgelig er op til folk at se mine billeder, hvad de vil, men for mig blev det jo meget netop det her symbol på alt det, vi går og putter ned alle mulige steder, og måske enten glemmer, eller i hvert fald gemmer. Der er jo lidt forskel. Oplever du nogle gange, at folk bliver forskrækket eller bange for dine billeder? Ja. At de simpelthen er for skræmmende, og de opdager uhyggen, som jo er i billederne? Ja, det er meget sjovt, fordi det kan dele vandene lidt. Jeg har haft en dame til at stå og kigge meget vredt på mig og sige, at hun aldrig nogensinde kunne have så et uhyggeligt billede hængende derhjemme. Og det er måske nogle gange med et af de billeder, hvor jeg tænker, nu har idyllen måske overtaget lidt, og så står der en og bliver helt svedig og bange. Så det er meget sjovt. Andre gange så kommer der folk ind, der siger, nej, lille Hannibal, se nogle søde billeder med nogle søde piger på. Ej, hvor er det hyggeligt. Og så står jeg og tænker,
men har du ikke øjne i hovedet? Men det er jo igen helt op til folk, hvordan de vil opfatte dem. Det kan godt være, der er børn i mine billeder, men jeg synes ikke, det som sådan er børnevenlige billeder. Anne, at være kunstner er også et arbejde. Man står op om morgenen tidligere eller senere, går hen til sit lærred i sit atelier og begynder at lave billeder. Hvor meget planlagt kan man gøre? Hvor meget kan man planlægge omkring det billede, man vil lave? Hvordan kommer idéerne, bortset fra de kommer ind i sig selv? Hvordan begynder de at tage form, så du siger til dig selv, nu er det den retning, jeg maler? Ja. Jamen, først og fremmest synes jeg i hvert fald, det hele tiden er sjovt at afprøve noget nyt, men måske stadigvæk inden for det, hvad kan man sige, område, som er det, jeg synes, der er spændende, men at udvide grænserne for, hvad det er, jeg laver, det synes jeg er sjovt hele tiden. Når jeg står op om morgenen, så er det jo ofte til et atelier, som er, hvor jeg er i gang med forskellige værker på én gang. Men når jeg skal arbejde med en udstilling, så arbejder jeg tit med en serie af skitser, inden jeg går i gang. Så jeg har som regel næsten alle skitserne klar, når jeg sætter mig hen og skal til at arbejde konkret på lærredet. Så man kan sige, på den måde er der en struktur på, i forhold til, hvad retning jeg vil. Det ved jeg godt, så når jeg kommer op, så ved jeg godt, hvad vej jeg skal. Og hvis jeg tænker, nu, jeg arbejder jo tit med mange malerier på én gang, så har jeg en, lad mig sige, overordnet plan for, hvordan jeg vil arbejde med malerierne. Anne, du har udstillet masser af gange i Danmark. Du er rimelig flittig. Jeg tror ikke, man kan beskylde dig for at være doven. Har du ikke nogen drøm, som mange kunstnere har, om at komme til udlandet? Jeg ved jo, du har taget de første trin fremad, blandt andet til New York. Ja. Hvorfor er det så vigtigt for en kunstner at komme til udlandet? Jamen, jeg synes egentlig også, at René, han sagde det meget fint lige før, René Holm, der var herhen og snakke også, hvor han sagde det der, at når man kommer til udlandet, så er det værket alene, der skal bære en igennem. Og ikke at nogen har hørt, at et eller andet, eller at en eller anden fisefornem en har købt et af mine billeder, eller noget andet, og så er det nok smart at købe et. Så skal det bære helt selv. Og det synes jeg er utrolig fedt. Og på den måde kan man sige, at Danmark er jo også lidt en lille andedam i forhold til hele den store verden. Og hvis man så kan komme derud også og vise de ting frem, man laver, så er det er jo da utrolig spændende. Anne, jeg fastslog jo i starten, og det er jo en kendsgerning, du ikke er uddannet på noget kunstakademi. Har det været et problem for dig, at du ikke har været igennem den der autoriserede uddannelse til at blive kunstner? Det synes jeg faktisk aldrig, det har været. Det er muligt, at nogle ting ville være anderledes, hvis jeg havde gjort det, men mit liv, det er blevet sådan, at det er ikke. Men samtidig vil jeg også sige, at jeg tror... Jeg tror muligvis, det ville være noget meget andet og underligt noget, jeg lavede, hvis jeg var som 23-årig sprunget ud fra Kunstakademiet. Et eller andet sted synes jeg, det er rigtig rart at have trukket noget værd, inden man går i gang med at fortælle. Og det synes jeg, jeg har gjort og fået mulighed for, fordi det har flasket sig på den måde, jeg har gjort det. Så det er jeg egentlig ikke. Jeg er i hvert fald ikke ked af det i dag. Man kan godt nogle gange undervejs have tænkt, det var sgu da også rart, hvis man... Men jeg synes, det har været en fin vej at gå, uanset om det er knokkel, men det tror jeg, det er lige meget, om man kommer fra noget akademi eller ej. Anne, så har du en anden side af dig også, jeg synes, vi skal berøre her, fordi den har muligvis betydning for den måde, du maler på, eller den måde, du arbejder på. Du har i ganske lang tid, gjort meget ud af at undervise. Du har din egen kunstskole, folk kommer hos dig og går igennem kurser, du laver ovenikøbet udstillinger med nogle af dine kunstnere. Hvordan harmonerer det, eller klinger det sammen med selv at være udøvende? Kan det blokere, eller kan det i virkeligheden også have nogle gevinster, at du selv underviser så meget, som du gør? Jamen, al den undervisning, jeg laver, tager super meget udgangspunkt i det, folk selv laver. Jeg laver aldrig undervisning. Ja, nogle gange så ser man nogen, der har holdt kursus, og så tænker man, nej, hvor er det flot. Alle dem, der har været på kursus, har helt selv malet et maleri med ind til det, som kursusholderen laver, og det synes jeg er meget kedeligt. Så alt, hvad jeg laver, det tager udgangspunkt i, at de skal forholde sig til, hvem er de, hvad er det, de kunne tænke sig at lave, og hvad er det, de vil fortælle. Og det gør jo også, at jeg bliver super meget bevidst på, at så er jeg nok også lidt nødt til selv at være klar over, hvad det er, jeg render rundt og laver, hvis det er det, jeg ligesom siger til andre, de skal. Ikke? Så jeg synes, det gør, at jeg tænker rigtig meget over de ting, som jeg går rundt og gør, og forholder mig faktisk rigtig meget til dem. Også fordi jeg cirka bliver spurgt om det 8 gange hver dag. Så, på den måde, der tænker jeg meget over det, jeg gør.
Men nu tager vi så den anden side af sagen, fordi du har elever, du står og forklarer dem og forsøger at lære dem lidt og inspirere dem osv. Er der nogle kunstnere ude i den store verden, som du synes virkelig er interessante, og som du på en eller anden måde tager pejlemærke efter? Picasso sagde jo engang, alle gode kunstnere stjæler med arme og ben, de dårlige kunstnere kopierer. Er der kunstnere, du stjæler fra med arme og ben? Åh, med arme og med ben, men... Lillefingeren så. Ja, okay. Ja, en kunstner som vores fotograf Jakob Holt fascinerer mig utrolig meget i hans menneskeskildringer. Utrolig meget. Egon Schiele, Michael Kvirm, utrolig meget, fordi han er så måske knap så meget, som man er i tvivl om. Altså det der med idyl og uhygge, det er der så ikke så meget idyl af måske hos Kvirm, men jeg synes, han er meget fascinerende, så han fænger meget. Og så synes jeg i det hele taget, at det er super inspirerende at gå rundt på Art Copenhagen her i de her tre dage, fordi også med alle de mange nye spændende udenlandske gallerier, der er med, ikke, der har der været rigtig meget spændende og nyt. Så et eller andet sted handler det om at være åben hele tiden, og det kan også være nogle gange de underligste steder, tror jeg, man kan tænke, åh, der var lige et eller andet, man så, som gør noget. Ikke? Anne, der er jo allerede, selvom du stadigvæk synes, jeg er en meget, meget ung kvinde, er der jo allerede skrevet meget om dig. Kataloger og så videre. Og vi sidder her med en bog, som man i øvrigt kan købe over på Galleri Rasmus for en 100 kroner sæde. Hvordan er det som kunstner, at der pludselig kommer en udefra, en kunstkritiker, og skriver om en? Er det underligt, eller sært, eller mærkeligt, eller hvad? Hvordan er det? Jeg synes, det er meget fint. Jeg så på et tidspunkt en lille vittighedstegning fra Wulf og Morgenthaler, hvis I kender ham. Og der stod der sådan en klog kunstkritiker og fortalte om et maleri, og der stod en masse mennesker og lyttede og var sådan meget. Og aller bagerst stod kunstneren og sagde, hold da kæft, jeg er klog. og det er jo nogle gange meget rart, fordi man får nogle gange nogle ting, sådan ligesom, hvad kan man sige, sat på plads, ikke? Hvor man tænker, nå ja, sådan kan det jo også opfattes, fordi der er jo ingen facitliste på det, jeg laver. Der er jo ikke noget, altså fordi jeg har tænkt én ting, så er det jo ikke det eneste rigtige. Og der er jo altid nogle nye vinkler på tingene, når man får andre til at fortælle om det, og især andre mennesker, som beskæftiger sig med kunst hele tiden, ikke? Så får man pludselig nogle retninger på, og nogle nye vinkler på. Så det er sundt og godt, tror jeg, at få det på. For mange år siden, i Kunstavisen, nu var Michael Juhl lige gået, han var for mange år siden i Kunstavisen, der fik jeg en anmeldelse, for jeg fik så mange tæsk. Det var meget ubehageligt. Der stod, det er altså gudskelov mange år siden, kritikeren eller skribenten, han skrev, om jeg havde overvejet, om jeg gav mere ud på mine billeder, end det malingen og lærredet havde kostet. Og der skal jeg lige hilse at sige, at jeg tog en 14-dages tid, hvor jeg tænkte, at han var verdens største narrøv. Men samtidig så var det faktisk også rigtig, rigtig fedt. Fordi det er faktisk meget fint at blive spurgt om på et eller andet tidspunkt, når man laver sine billeder. Det er, hvad betyder det her egentlig? Fordi det gjorde, at jeg aldrig nogensinde har lavet et billede igen, hvor jeg ikke ved, at jeg har givet mig selv fuldstændig ud i det. Så et eller andet sted har jeg også sidenhen skrevet til den kære mand her, specielt efter han skrev en pæn anmeldelse her for et par måneder siden, at jeg var rigtig glad for, at han havde skrevet sådan den der gang, fordi det satte sgu nogle ting i relief for mig. Så det kan være godt på mange måder at få nogen til at skrive noget og sige noget. De må så meget gerne være flinke, synes jeg, for de der 14 dage, de er bare ikke særlig sjove, hvor man går rundt og råber af mand og hund og børn. Ja. Anne, ved du altid, hvornår du skal give slip på et billede, hvornår det er færdigt? Der er jo nogle kunstnere, der siger, at de har et problem med, at de kan male for meget på et billede, ja. Så de maler billedet dødt igen. Ved du, hvornår du skal slippe det og ikke gøre noget mere ved det? Altså et eller andet sted er det jo næsten farligt at sige ja, ikke? Fordi det kan godt være, at det er ikke alle, der synes det. Men det synes jeg faktisk, jeg har en god fornemmelse af, hvornår det er færdigt. En ting, der kan være meget svært, det er for eksempel, jeg kan godt komme meget sent i seng nogle gange, fordi at gå i seng på et maleri, der bøvler for eksempel, hvor det ikke er faldet hen, altså ikke fordi jeg maler et billede om dagen, det er ikke det, jeg mener, men hvor der er bare noget, der bare slet ikke vil gå på plads den dag. Det er næsten, så man næsten lige så godt lade være med at gå i seng og arbejde videre med det. Men jeg tror godt, jeg kan finde ud af at slippe penslen, når jeg synes, den er der. Ja. Det synes jeg, at vi skal lade være den sidste replik af den her kunstnersamtale med Anne Juhl Christoffersen, og så igen gentage,
at bogen her kan man altså købe nede på Galleri Rasmus, for der så i øvrigt hænger nogle af dine billeder. De har gemt dem lidt væk, men så kravler man jo bare ind og kigger nærmere på dem. Tak til dig, Anne, og tak til publikum.